Så står vi her og er parat til at tage på sommerferie. Så nu drager vi hele sommeren til Hanstholm Fyrtårn, hvor pigerne og jeg vi skal bo. Og som I kan se, så har jeg skrevet her på vinduerne alle de steder, hvor jeg har udstilling i løbet af sommeren. Og som I kan se, så har jeg vandalisering 2 steder, blandt andet i Fyrtårnet den 19. juli og i Galleri Tornby den 12. juli. Og så har jeg også en udstilling i Maria Kunstmuseum i august. Elena Pecci, som er en italiensk kunstner, hun vil arbejde on and off på sin atelierplads her i mit atelier på Islands Brygge, så her kan I godt komme på besøg, når hun er her. Ellers så har jeg udstilling i Café Væksthuset på Frederiksberg i København hele sæsonen. Så der skulle være en mulighed for at enten møde mig i København eller i Nordjylland. I må have en rigtig god sommer.